Godt, vi har fået en Porre i studiet. Prøv lige at komme lidt nærmere. Godt, du er en Porre. Super. Har du nogle demokratiske rettigheder? Det har du ikke. Okay. Må du så heller ikke stemme, eller hvad? Hvordan bliver du så hørt, hvis du er utilfreds med noget? Kan du sende et læserbrev eller sådan noget? Det kan du heller ikke, okay. Hvad med, kan du skrive på Facebook eller lave en blog? Eller? Nej, okay. Må du demonstrere? Det må du heller ikke. Altså, du kan ikke gøre noget, eller hvad? Okay, godt. Okay, super. Jamen, tak skal du have.